Velkommen til denne læringsvideo. I denne video der vil vi gennemgå basisprincipperne i trapper, og hvordan man kan konstruere sin egen trap. Igen, op under Home-tabben og menubaren, under Stairs, klikker man på ikonet, og efter man kommer ind og sådan set er klar til at konstruere sin trap. Heroppe har vi et par forskellige muligheder for, hvordan vi skal konstruere vores trap. Den første run har sådan set designet trappen for dig, og den vil lige gå igennem. Og så tager vi boundary, og så med trin bagefter. Men allerførst så tager vi lige run. Vi klikker på run, og så kan vi se, at man har ret sin trap hen, og så kan man se, hvor mange trin, det kommer til udtryk lige her nedenunder, hvor mange trin, der er konstrueret, og hvor mange der er tilbage. Når man når hen til enden, så står der så 0, og så trykker man så på sin trap. Hvis man så siger finish til den her nu, og vi går ud i 3D, så vil man se, at den har genereret en ligeløbstrap, der kører fra stuen til første sal. Der er så forskellige justeringsmuligheder i sådan en trap her. Vi har lidt forskellige at vælge mellem i Type Editor. Går man ind og vælger meget af det data, der styrer trappen. Det vil sige, her under Construction kan man gå ind i Edit, og herinde, hvis man så ikke er tilfreds med den form, der ligger herinde, altså standardformen, hvor den skal havne på 61-63, kan man efterfølgende gå ind og så ligesom lave sin egen. Lidt længere nede i Type Property kan vi se, at vi har mulighed for at tilføre materiale til, hvad hedder det, til trinene og til vangerne og så til stødtrinene. Og der er mulighed for at justere tykkelsen på trinene og højden og tykkelsen på, hvad hedder de, stødtrinene, og om de skal lukke foran eller bagved. Man kan også gå ind og definere om der skal være riser, altså om der skal være åbne eller lukke ude i siden. Så vangerne, her kan I se, at nu har vi sådan set fjernet vangerne. Og man kan også gå ind og så lægge trinen oven på vangerne i stedet for. Vi skal lige have fat i trappen igen. Det er jo her ved, der er så et none. Her kan vi begynde at sige open. Så vil den lægge sig oven på vangen. Ja, kan I se. Så der er forskellige justeringsmuligheder til sin trap. Types doing none. Sådan. Så kan vi gå ind og så sige, at der skal ikke være stødtrin på sin trap. Så der er sådan lidt og det samme med værn, når vi går ind, og der er forskellige typer af værn. Vi kan begynde at sige, at det skal være rør i stedet for. Sådan. Så der er lidt forskellige justeringsmuligheder til, hvordan man gerne vil have sin trap konstrueret. Hvis vi lige sletter ham der, og så lige går tilbage i stueplan, vil jeg lige vise, hvordan man kan lave en kvartfingstrap, også med run. Man går simpelthen ind og klikker på run, og så siger man, hvor starter trappen. Okay, den kører så, vi kan se, der er 12 trin op til første sal. Så det vil sige, at vi kører 6 trin op, sådan der. Klikker vi en gang, så tager vi cursoren eller musen, og så kan man se, at der bliver en stibel linje. Og når der er sådan, man synes, at man har en passende afstand, så trykker man på musen igen, og så genererer den fra midten af trappen. Og nu kører trappen så hele vejen op.
fra stuesalg til fast salg, så kan man jo ligesom sige, at jamen, den er måske ikke helt ligeligt fordelt. Nej, så går man ind og klikker på sin centerlinje her, og trækker den tilbage. Sådan. Så står der, at der er tre trin tilbage. Så går vi ind og vælger den anden centerlinje. Skal lige sådan der. Og så trækker vi den. Sådan. Der er også et for meget. Sådan der. Og så kan man markere sin trap, hvis man synes, at den er for tæt, eller den er for langt væk. Det og hip som hop, og så siger man så finish. Nu vil vi så kunne se, at vi har lavet en kvartsvingstrap, undskyld, en halvsvingstrap her. Og her kan I så se, at her vil vi være at justere lidt hvad hedder det, på vangerne, så vi går lige ind her, og så siger vi lige, at det skal være en closed. Sådan. Sådan der. Og vi kan også gå ind og så vælge vores gelænder og sige, at vi vil gerne have et rørgelænder i stedet for. Sådan der. Skal lige have den anden med os. Så. Sådan. Det var en måde at lave trapper på. Den anden måde, det er, hvad hedder det, boundary lines, og så tegner man, det kan være en eller anden speciel vinkel, man har på sin trap. Det kan være sådan et eller andet. Og vi har lige en gang mere, sådan der. Og sådan. Og sådan. Men det man gør, det er at man bare går ind og tegner sine vanger, og så går man ind og så siger riser, og så tegner man sin trin ind, alt efter hvor mange man nu skal have, og hvordan de skal sidde. Sådan her. Der kan være mange måder at gøre det på. Sådan. Sådan der. Det var lige den sidste. Så, og så siger vi finish. Så vil vi få en noget anderledes trap. Den siger så, at der ikke er trin nok til at komme op, men det er vi godt klar over. Det var også lige mere for at vise, hvordan. Og her kan I se, at den er helt anderledes end den anden. Måske lidt deform, men der er mulighed for at lave sin egen i hvert fald. Det var lige kort fortalt om trapper.